Jeg synes egentlig, vi kommer til fine muligheder og føre 1-0 ved pausen. Og har mulighed for at gøre det til 2-0 et par gange, og muligheden for at gøre det til 2-1. Men det var ikke lige vores dag med marginalerne. Men jeg synes, vi kæmper og fighter med alt, hvad vi har i dag. Så en god indsats, men resultatet er selvfølgelig lidt ærgerligt. Jeg er okay tilfreds med min præstation i dag. Holdet var gode til at hjælpe mig, så synes alt i alt, at det er godkendt. Og så var der også en målgivende aflevering, godt nok på et indkast. Ja, det er rigtigt. Jeg har fået trænet et langt indkast, og det skulle forsøges i dag, og det var godt, det gav på det. Så får du også en friløber lidt senere i kampen. Hvad når du at tænke i den situation? Jamen, jeg når egentlig ikke at tænke så meget. Jeg vil gerne sparke over i lang hjørne. Rammer den ikke helt, som jeg vil, men der skal selvfølgelig være mål. Vi tager godt fat i duellerne. Kommer bagud lidt uheldigt tidspunkt, og fra starten af, hvor vi skal kæmpe os tilbage, hvilket vi gør, med utrolige fans bag os. Så det føles godt at stå med sejren nu. Kan du prøve at fortælle os lidt om de tre scoringer, hvad der ligger bag dem? Den ene er i hvert fald en rigtig perle. Jamen altså, vi kører nogle gode kontra på dem, og så får jeg lidt plads. Jamen altså, det er godt forarbejde af medspillerne, og så er det bare med at færdiggøre det, og det gør jeg. Det tredje er godt mål, og de to synes jeg er lidt uheldige, men man kan jo ikke tage noget fra en mand, der laver tre mål. Din egen situation, Niklas, du er fast mand mellem stængerne i den første del af sæsonen, og så bliver der handlet lidt i pausen, så kommer der en Steve Clark til, og nu står han mellem stængerne for AC Horsens. Hvad er det for en periode, du selv har gået igennem der? Og man skal bare, jeg skal indstille mig på noget andet, så må jeg tage det derfra. Holde mig skarp med gode præstationer på reserveholdet og på træningsbanen. Det er det, jeg må gøre nu. Det er ellers, jeg lægger mig ikke ned. Det har jeg ikke i sinde. Jeg vil gerne tilbage mellem stængerne, men lige nu har Stige bundet kampen, og så må jeg jo bare tage det derfra og holde mig skarp. Det, jeg hæfter mig ved, det er jo indsatsen. Altså den indsats, som vi lægger for dagen. Vi gør alt, hvad vi kan. Så må vi erkende, at der er nogle ting, der går imod os, og det vil der jo være i fodboldkampen, men vi sandsynliggør i dag, at vi kan vinde, og vi sandsynliggør, at vi har klart de største chancer, vi forsvarer os rigtig fint, og så sker der jo det, at der kan ske i fodbold, at nogen laver fejl, og hvad så, det er jo vilkårene, både den ene og den anden ende. I sidste ende, så skal vi fokusere på, at vi gør det rigtig, rigtig godt i store perioder af fodboldkamp. Vi skal ud og hente point i Esbjerg, og det skal Esbjerg selvfølgelig også. Så det bliver jo hyggeligt. Det bliver drama på søndag, og vi er klar. Jeg synes, vores form kunne vende den rigtige vej mod Brøndby, og også i dag. Jeg synes, vi gør ting mere rigtigt, end vi har gjort, og vi viser mere hjerte, end vi har gjort til lige starten. Så vi er på rette spor, og må ikke bøtten vinder. Vi har haft dårlige perioder, før vi har vendt, så hvorfor skal vi ikke kunne gøre det den her gang? Vi skal have så mange point som muligt med over, og det er jo for den fodboldkamp jo på søndag jo vanvittigt vigtigt og helt afgørende for, hvor vi kommer til, og hvilken pulje vi kommer i. Så tanken er kun det. Tanken er søndag, og så mandag morgen, når vi vågner, jamen så kigger vi fremad på det, der kan komme til at blive noget af det sjoveste, måske også mest spændende og mest vanvittigt dansk fodbold nogensinde at se, nemlig det her nedrykningsspil, som kommer, fordi at der skal bruges meget papir og så videre til dem, der har lidt dårlig mave. Så lad os nu se, hvad der kommer. Det bliver sjovt, det glæder mig. Fansene har alle tiders mulighed for at tage med ned og støtte jer, Esbjerg. Nu kan vi bare kigge på stadion i aften, hvor der sad 700 GF'er på lægteren derovre og støttede deres hold. Og det var virkelig en stemning, man kunne mærke. Lige en opfordring fra cheftræner Bo Henriksen til, at folk de bakker op søndag kl. 17 i Esbjerg. Ja, men altså, det betyder jo vanvittigt meget for os, at hvis folk kommer med over og viser den støtte, som spillerne har fortjent. Vi er jo stadigvæk stolte af, vi ligger på en 10. plads med uden sammenligning det mindste budget, og hvis byen og vores fans skal komme med over og støtte os, så betyder det alt for, at vi har de bedste forudsætninger, og drengene får de bedste forudsætninger, mærker, at folk vil dem, og så vil vi også gøre alt, hvad vi kan, og vi skal over, og der skal blod på knæene, og den skal have gas, og så skal vi gøre alt, hvad vi kan for at vinde.